Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I må lige undskylde for mit rod her i sengen, men det skulle ikke noget, jeg kan gøre for. Men jeg skal sådan lave sådan en slags hyggesnakke-video, for det ved jeg, I er super glade for, tror jeg. Så det tænker jeg, at jeg vil lave i dag. Og det er sådan om aftenen nu, så jeg vil sådan, altså den her hyggesnakke-video, den vil gå ud på, som jeg også har lavet den før, tror jeg, hvor jeg viser jer, hvad de ting, jeg sådan skal på, hvad jeg skal have i morgen, og alt det der. Så jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Så hvis vi sådan starter med, at jeg skal have idræt, matematik, tysk og dansk. Altså dansk. Hvis jeg lige starter med, idræt. Så det jeg skal have på, altså mit hverdagstøj, altså ikke det, jeg skal sport i at løbe i og sådan noget. Det er så her i den her pose, som er min gymnastikpose, fordi jeg tager altid mit gymnastiktøj på herhjemme, så jeg ikke skal behøve at skifte om og alt det der, fordi det tager virkelig lang tid. Så derfor kunne jeg bare tage min jakke af, det der sko, tage min jakke af, bup, og så er jeg færdig. Så det synes jeg bare er vildt smart. Så jeg vil bare lige vise jer, hvad jeg sådan skal på efter det. Så jeg tænker mig sådan lige at tage de her bukser på, bare de her højtaljede. Det er mine yndlingsbukser. Og ja, de er bare for pieces. Så har jeg en trøje, som jeg faktisk ikke har gået, eller en cardigan, hvad man kalder det. Som jeg ikke har gået specielt meget med, og den er bare fra Moda. Det er bare sådan en hvid basic cardigan. Og jeg går normalt ikke med cardigans overhovedet, fordi at det ved jeg faktisk ikke. Jeg er bare ikke så vant til det, tror jeg. Så har jeg også bare den her sådan stribede oversize sweater, jeg ved det ikke. Sådan, altså, den er så meget enkel, men alligevel er den også bare vildt flot. Så ja, den elsker jeg i hvert fald sygt meget, og det er bare denne her for Sparks. Jeg kan lige se det. Okay, I kan ikke se det, fordi der er ikke lys på. Nå. Men den er faktisk for Sparks. Og det er bare den her med sådan nogle, hvis I sådan lige kan mærke til, så de er sådan blå. De er ikke sorte, de er blå, men jeg elsker den her vildt meget, og det er sådan en ny, som jeg faktisk... Den er faktisk for lang tid, siden jeg har fået den, men jeg har ikke gået så meget med den, men jeg elsker den alligevel. Så hvis jeg sådan skal sige, det jeg sådan skal på så sport, eller hvad man nu siger, så skal jeg jo have nogle bukser på, sjovt nok. Så jeg tager bare de her leggings her, bare de her leggings, og så går det sådan her ned til, hvis man sådan kan forstå det. Altså det er ikke ligesom sådan nogle buksagtige. Det er sådan ligesom sådan nogle jeans, fordi de går sådan nærmest hertil, så det er jo nærmest det går til. Og de er fra noget, der hedder SNK. Jeg må lige kan fornemme det. SNK. Og jeg aner ikke, hvad det er. Men ja. De er bare super dejlige. Så er så en bluse. Indenunder det er bare den her lyserøde, skrigende lyserøde. Og ja, det er bare en fra, jeg ved faktisk ikke, den fra et eller andet chai. Ja, eller sådan noget. Og det er bare den her. Og den er bare mega lækker. Så den sidste ting, den er alt for stor til mig. Jeg ved godt til, om det er small, men den er stadig for stor til mig. Det er vildt irriterende. Men det er den her, og tro det eller være, den er alt for stor til mig, og det er sygt irriterende. Men ja, men det er bare den her lyserøde her, og så står der sådan 89, er det ikke det? Jo, 89, og så er der sådan nogle striber hernede i bunden, og så er den bare helt lyserød bagpå. Og som sagt, den er fra Sisters på en, og den er bare mega stor, og den, I kan se, den er så small. Men ja, jeg elsker bare den her. Så ja, den er bare lækker. Jeg lige tager alt det, jeg skal have med. Det så er mit penalhus. Og det er jo bare ligesom alle normale penalhuser. Lidt og så er der bare nogle farveblyanter dernede.
Hvis sådan undrer over, hvorfor mine læber de er ret røde. Men det er de bare. De er, det er bare sådan, mine læber det er. Og jeg synes ikke tage noget på. Det er mine læber, der er sådan. Det er rigtig irriterende. Så har jeg bare mit dansk hæfte. Ja, bare et normalt dansk. Hvorfor synes jeg taber alt i dag? Ja. Det er bare et almindeligt skolehæfte, dansk hæfte, whatever. Ej, jeg ved det ikke. Så har jeg matematik. Og det er bare sådan normalt matematik. Og det er bare sådan noget her. Vi er i gang med nu, sådan noget procent. Hadala. Og ja, det er bare sådan en her. Og så har jeg så også en... der er lige nogen. Så har jeg sådan et matematikhæfte. Ja, også bare sådan et skolehæfte. Og det er fordi, at vi skal skrive det selv ned i det her hæfte, så det er jo ikke så dejligt. Så har vi tysk, Deutsch. Og jeg ved det ikke, jeg er ikke så god til det. Men det er bare de her, der sprung. Zwei. Ja, 2. Hvis den lige undrer det. Men jeg skulle bare lige sætte noget tysk. Vi har en tekst. Book og en Ej, jeg kan ikke finde noget at sige det. Ja. Men ja, det er bare de her til tekst. Altså sådan noget, hvor man... nogle opgaver her i. Og så er det bare, hvor man læser. Ja. Og så har jeg bare lige et dansk mappe. Og vi er i gang med at læse Romeo og Julie. Så det var bare mega fantastisk. Det er mega irriterende. Det er faktisk vildt kedeligt. Jeg synes det er vildt kedeligt. Ja, altså hvad synes jeg ikke er kedeligt, altså. Jeg synes bare alt ved skolen er kedeligt. Hvorfor skal man overhovedet gå i skole? Hvorfor kan man ikke bare kunne lære alt for lille af? Altså. Seriøst, Amalie. Også lidt irriterende til alt. Og jeg har faktisk lige været i bad. Det var vildt dejligt. Og jeg kan se, at jeg har fået mit nattøj på. Det er mega swag. Lige sådan. Vi ser det her. Det er mega swag. Prøv at se, der er sådan en smiley her på. Haha. Det er så swag, jeg elsker det. Jeg købte det i H&M for 130 kroner. Og det er mega swag, jeg elsker det. Men det var faktisk alt for den her video. Jeg håber sindssygt meget, at du kunne lide den her video. Og hvis du kunne, så må du meget gerne smide et kæmpe så like. Og så ses vi i min næste video. Du må også rigtig gerne følge mig på Instagram. Det kommer lige bagefter. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.